Hej og velkommen til den her video. I dag der skal vi simpelthen unboxe C27 minifix-serien. Så lad os komme i gang. Så den første minifix, der har vi altså. Og jeg har altså snydt lidt her. Jeg kunne altså simpelthen ikke vente. Vi har altså den her lille rumraketmand. Altså det er sådan lidt en alien, føler jeg. Er det ikke rigtigt? Han ligner lidt en alien. Fordi hvis vi prøver at tage hans hjelm af, så kan vi se, at han har to ansigter. Altså jeg ved ikke, altså han ser sådan lidt ond og god ud. Men det andet, der ser han virkelig ond ud. Altså det kunne man godt lave til en god elefanthue-mand. Ved du hvad, det tror jeg lige at prøve bagefter. Og han har jo selvfølgelig sådan en lille jetpack, der er meget svært at samle. Og hans sideprint er også virkelig sej, synes jeg. Og hans forprint, sideprint, backprint. Ja, han er faktisk en rigtig god minifix. Man kunne lave nogle seje ting. Men lad os lige se den der. Nej, hov. Jeg glemte noget. Hjelmen her. I kan se her. Whoops. Den er lidt rød. Man kan godt bruge det til en sej fremtids racerbilløb. Lad os lige se ham som en forbryder. Han ser da meget sej ud som prøver. Så kommer han ind der og står med en pistol. Hæld ham op, alle sammen, eller jeg tager jeres penge. Bare roligt, det kommer han nok ikke til. Hvis det kommer politiet, bare tager ham. Og apropos det, jeg tror han bliver mega skræmt, at næste minifix, jeg også har kommet til at snyde lidt med. Det er ikke ham herovre. Ham får jeg se senere. Det er simpelthen bømanden. Han er sgu da sej. Jeg tror virkelig, han bliver bange, når han ser ham her. Så tror jeg, han løber og skrigende væk. Fordi den her minifix hedder altså simpelthen bømanden på dansk. Han har en lille bitte bog, hvor der står bue og nogle træer på. Og inde i, der er der simpelthen en lille stykke tekst med ham på. Jeg synes altså, det er en meget sej lille bog, han har. Men altså, jeg synes også, ham i sig selv er mega sej. Se lige den her nye hoved. Og lad os lige starte med hovedet. Hvis I kan se her, det her hoved, det er altså den har 2 små horn, og det er mega sejt, synes jeg. Man kan godt bruge det som en sej trold, eller en fantasy world, eller sådan noget. Og så på kroppen. Har lidt muskler og sådan noget, lidt hår. Og som bagved. Det var ligesom for ham her. Hey, har du nogle agurker? Nej, jeg har ikke nogen agurker. Du står med 2 agurker selv. Og nu vælter du lige frem. Den næste minifix, det er et lille barn, tænker jeg, klædt ud, og du videnskabsmænd skal lige gå væk. Et hamsterkostume med 2 agurker. Det er rigtig sjovt. Og det her, det er en mega fed dragt. Der er en lille hale på, og så er den også grinende ansigt. Hjelmen er en mega fed dyrehjelm. Sig til, hvis jeg skal lave en zoo med mennesker. Altså en fake zoo. Ja, det er en god minifix, synes jeg. Og jeg tænker også, at man kan bruge de her til at lave noget skønhedssalon. Så hvis man lægger hende ned, så får hun lige en agurk på det ene øje, som er så blevet brystkassen, og et agurk på det andet øje. Og det gider hun heller ikke have med på. Sådan der, så kan hun sidde og have noget wellness team. Jamen, det er godt det her. Lad os lige komme videre til den næste minifix. Yep. Det er en mega fed minifix, synes jeg. Faktisk ærligt. Skateboardet er en mega fed version i forhold til den fra serie 1. Det kommer billedet op lige her. Der er det her skateboard, kan man tage fat ud i siderne. Altså det ville være federe, hvis de havde lavet den anden farve end brun. Men det var godt nok. Og så selve minifixen. I må give mig. Altså sprættede jeans op, der er gode og med faktisk støvler. Og så lige sådan rygbeskytter. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Nogle gode arm sideprints. Også nogle gode sideprints her. Og så side t-shirt. Det er altså godt det der. Og så får jeg ikke tale om ansigtet og hatten. Omvendte kasket med det grønne hår, der også lige stikker ud. Totalt Pyrus vibe. Og så har vi også lige et andet meget surt ansigt.
Jeg ved ikke, hvad man kan lave af det. Skriv det i kommentaren, så skal jeg nok lave en short med det. Lad os komme videre til det næste. Hey, stop med det der. Stop. Du skal ikke begynde at fikse mit kamera, Disse. Ja, det her, det er den næste minifig. Han har simpelthen, jeg tror han er en videnskabsmand for 1800-tallet. Han lever nok i en hemmelig verden. Han har en guldarm med en mega sej robotarm. Og en mega sej hat med briller på. Den her guldarm, det er sådan lidt ala Sora-stil for Ninjago. Og så den her dampende guldarm også. Den er meget basic. Så er der noget herinde. Jeg har faktisk 2 af den her minifig. Jeg ved ikke lige hvorfor, men det har jeg bare. Og den har fine prints. Side prints. Har en lomme her i buksen. Hvis I kan se. Ja, det kan jeg godt se noget godt ved. Og back prints. Det er en god minifig generelt. Man kan bruge ham til meget. Men jeg ved ikke lige, hvad man kunne bruge ham til at lave. Kom med nogle idéer i kommentarfeltet. Whoops. Lad os komme videre til det næste. Jeps. Det er en mega fed en. What the? Hvad er det for nogle små dyr? Skriv ned i kommentaren, hvis I har nogle idéer. Altså, de er jo meget fede. Der er lige en lille grøn en, og så er der en blå en. Og hvis jeg lige tager de her af, så har hun et mega fed trøje. En 2 kanin-tingeløjer op foran. Så en pote på den ene side af armen. Og så bagpå har hun en hætte med kaninører. Og så på siden har hun simpelthen en kanin lille ting. Og sådan noget for neden. Der har hun nogle lommer og sådan noget. Det er meget virkelig fed minifig. Og nu når jeg tænker over, kunne man så ikke bruge det her hår til Sora? Altså fra Ninjago. Da hun var baby. Det synes jeg lige vi skal prøve. Men først skal vi lige se. Hun har sit ene ansigt. Der ser hun meget glad ud. Og hun har lyserød kæde. Og her så siger hun et eller andet. Så men lad os lige få lavet det der Sora. Jeg vender tilbage, når jeg er færdig med hende. Sådan der. Det ser meget fint ud. Og så lige med hendes arm herom for hendes nuværende 5'eren / ansigtet fra hendes nuværende tilstand i Ninjago. Og så bare en sort lille krop. Det ser meget fint ud. Men jeg skal hoppe videre til den næste. Det var da godt nok noget en minifig her. Altså jeg elsker fronten. Den her lille fugl der er på. Med en hanekam. Jeg er rigtig godt lide hanekam. Og så er der sideprint. Backprint. Der er også sideprint på siden af benene. Man kan ikke se det hår. Nu skrætter den helt sammen. Jeg har mistet nogle knogler. Så er der sådan en meget sej ødelagt nederdel. Også sammen på siden her. Og sådan nogle rigtig seje detaljer. Den har den her hårbrik, men jeg har set ofte i Lego Friends, og hvis vi lige tager den af, vender hovedet, så får den sådan lidt mere mandligt look, så jeg ved ikke, om man kan lave det til en mandepirat, eller bare om det er en pige. Shit mand, det må være en betydning på, at den her pirat rigtig gerne vil ud af den her video, så lad os hoppe videre til den næste. Okay, for den her, så prøver jeg at få piratens svær til at åbne det. Okay, vi bruger det her svær. Må det lykkes? Jeg tror faktisk godt, man kan. Jeg tror, jeg fik den første ting. Ja, altså, det virker jo så ikke, så piratens svær, det er ikke lavet til pap. Det må være noget gummi. Okay, gæt hvem det er. Nu røg der en brik på gulvet. Shit. Fuck. Ej, det var sgu da irriterende. Jeg har den. Alle sammen, jeg har den. Den ligger lige der. Lige der. Wey, hvem er det? Pirat, gå ud af billedet. Det er da også endelig også astronautpigen. Og man får en meget sej hånd til hende her. En robothånd. Den er sej. Og så en lille
space ting. Et lille sødt ansigt. Man lige kan dreje rundt, og så lige se det her. Og nogle små søde lyse turkisblå ting. Og noget hår selvfølgelig. Noget dejligt morgenhår. Det virker bare på alle. Så lad os lige samle det der mikroskop. Det næste. Jeg elsker det her koncept egentlig med, at man kan købe mystery figures. Og hvis der er noget larm i baggrunden, er det helt normalt. Det er min mor, som der kalder på min hund. Jeg ved, hvem det er. I får et lille sneak peek. I kan ikke se en skid, så jeg gør det lige bedre. Kan I se bedre nu? Kan I se noget godt herinde? Jeg kan. Og så jeg lige giver et hint hernede. Hvem tror jeg det er? Hvem tror jeg det er? Jeg tror det er... Der var ikke flere brikker i. Piraten. Og det kan jeg jo se, det er. Og der kommer noget karpeværk hernede. Så lad os lige vende tilbage, når den er blevet lavet ordentligt færdig. Wow! Det er et sejt mikroskop. Det er en meget mærkelig måde at bygge det. Og Lego, hvis I ser den her video, så lav en klods mikroskop i stedet for. Jeg ved ikke, om der er blevet lavet. Det er en sej minifig. Hvad kan man lave for det her? Jeg vil gerne prøve at lave en robot ud af den der arm, så lad os lige prøve det. Hej og velkommen til den her video. Ja, endnu en har vi her. Hvem tror I vi får? Skriv det i kommentaren, skriv det i kommentaren, skriv det i kommentaren. Ja, okay, I får lige 2 sekunder. 1, 2. Det var godt, jeg håber I fik skrevet noget. Hvem har det hernede? Kan I se det? Jeg ved hvem det er. Det er da selvfølgelig skateboardersøsen. Det er en fed minifig. Lad os lige samle hende. Lad os se, hvad vi har i den næste pakke. Godt. Lad os se, hvad kan vi se? Noget lysrødt. Ej, det er hende der med bamserne. Eller Squishallows. Jeg ved faktisk ikke, hvad hun er. Det er meget godt. Lad os lige få samlet hende. Næste minifig, vi har, er simpelthen denne her minifig. Ej, hvad sker der lige for mig i dag om minifigsen? Det gider da godt nok ikke mig. Min YouTube-kanal. Ja, og den har mega sej ulveskjold og en mega sej torso. Jeg kan ikke få det oversat til dansk. Og et mega sej hue. Og den her karpe, ikke? Den er bare sej. Altså, og sideprint. Fint svær. Sideprint. Og jeg tror endda også, der er backprint. Lad os se. Der er også backprint. Også om bag på bukserne. Det er godt, men lad os lige se det andet fjæs, han har. Det er altså, hvor han hyler. Prøv at se her. Han hyler simpelthen her. Og ikke nok med, at han kan hyle, så tænker jeg også, at han så kalder på sin ulv, som der så kommer rendende her. Ham får man altså også med. Ja, og den her ulv, den er altså sej, synes jeg. Det er en fin ulv. Det er ikke en Minecraft-ulv. Det er godt. Så lad os lige komme videre til den næste. Men inden det, så hopper jeg lige ind og afbryder. Fordi hvis I gerne vil se mere af, hvad jeg laver, eller du, som sidder og ser med lige nu, gerne vil se mere af, hvad jeg laver, og måske en opgradering af alle de her minifigs, altså så vi opgraderer dem, så det bliver meget federe. Skulle vi måske gøre det fantasy, Harry Potter måske Ninjago. Hvem ved? Det bestemmer I. Skriv lige i kommentaren. Men hvis I nu gerne vil se meget mere af det her, så gå ned og subscribe. Den er lige hernede. Lad os lige se, om vi kan fikse den. Virker det? Det må vi se på. Men lad os komme tilbage til videoen. Hvor er det skønt det her. Ja, den næste minifig vi skal have, det er simpelthen den her engel. Jeg tror han hedder Armor. Jeg ved ikke hvad det er. Han har en rød kærlighedsbue. Man får 2 hjerter med i hans halvøjer. Hans minifig pack. Jeg har også snydt med ham. Den er god. Så har han det her fine lyse hår. Og nogle mega seje vinger. Og et andet lille sødt
ansigt. De her vinger, de er så gode. Det kunne man bruge til noget fantasy, tænker jeg. Han har også backprints. Og ja, det er en mega sød figur. Altså man kunne bruge ham til alt muligt. Man kunne bruge ham til at lave noget rum. Her har han et lille sideprint. Det har han ikke på den anden. Det var en virkelig sød minifig. Nu vil jeg gerne lige have dig til at smutte ud. Jeg skal ikke blive forelsket i nogen. Der er hjerte. Miau. Miau. Nej, pusser, kom her. Ja, han er den næste minifig. Man får en lille bitte sød kat med. Altså, det er jo sødt. Det er dejligt fluffy, tror jeg. Ja, den er sød. Og så får han ham her. Han har fuld kattesvætter over det hele. Fuld kattesvætter. Pelsede bukser. Og en ret sej ting. Det kunne man godt bruge som en Spider-Man-figur. Et fjæs, hvor han er blevet totalt krasset i stykker. Og et fjæs, hvor han er glad. Og han har sådan en lille kattebold. Han elsker jeg. Altså, han minder faktisk lidt om mig. For jeg kan sige, for at være helt ærlig, han minder meget om mig. Bare hvis der var hunde. Jeg er ikke katteperson. Lad os komme videre til den næste. Breaking news. Dinosaurer spottet her lige foran det her kamera. Nej! Jeg tror, jeg blev spist af den. Ja, den næste minifig, det er selvfølgelig den her dinosaur. Jeg tror lige, at det står ud. Ja, det er godt, Master Brixen. Ja, prøv at se her. Det er en sej minifig, det her. Den er super cool med de her arme, der kan holde ting, og de vinger, og der er print på dem, der er print på maven, der er print på benene, der er ikke print om bagved, det kunne de godt have lavet, de kunne godt give den en hale, og den her maske er bare sej. Og så med hendes sandblå læbestift og farver matcher sindssygt godt hov. Det er hendes, tror jeg, er hendes onde fjæs. Og det er hendes glade fjæs. Det er bare en sej minifig. Den er god at lege med. Ikke flere dinosaurer for nu. Nu skal vi hoppe videre til en ulvejæger. Syv, der er flere tilbage. Hun er også lidt sur. Men husk at subscribe for at få mere. Og så ses vi jo i næste video, ikke? Altså, så skriv noget i kommentaren med nogle idéer til, hvad vi kunne lave i næste video. Så vi ses, mine venner.